Yeah. Old Pete King. Jeg skal være heldig for at tjene penge. Jeg skal være heldig for ikke at blive snuppet. For jeg skal tjene 1 mil, 2 mil, 3 mil. Fordi jeg skulle kun forsørge mig og min familie der. Plus drengene skal have sin fucking løn, ja. Yeah. Så jeg beder lige en bøn. Men jeg er lige blevet snuppet af det fucking politi på grund af et fucking stikkersvin.